DSB's kunder er ikke bare en grå masse. Her for eksempel Peter på 25. Han studerer på RUC, og så er han DSB Plus-medlem og har et ungdomskort. Om Ulla ved vi kun, at hun har været inde på DSB.dk. Når Peter pendler om morgenen mellem København H og Roskilde, så sender vi ham en mail. Vi ved nemlig, at han er aktiv på nettet om morgenen. Ulla sidder i sit køkken i Helsingør og tjekker, hvad en tur til Odense koster. Hun vil besøge sin veninde om 14 dage. Peter har brug for et break og åbner Facebook i en lidt kedelig tysk time. Hans blik fanger en bannerreklame. I kantinen bliver Peter enig med sine studiekammerater om, at de skal se Hamburger SV spille på hjemmebane. Peter klikker ind på bold.dk og ser, hvornår de spiller. Næste dag modtager Ulla en sms fra DSB. Det er en rabatkupon til en togrejse fra Helsingør til Odense og en invitation til at downloade en app. Ulla skal spise frokost med sin arbejdskollega. På vej derhen passerer hun Helsingør station, og her får hun endnu en sms fra DSB. Under frokosten modtager Ulla en pop-up-besked. Stærkt opmuntret af sin kollega, køber Ulla billetten med det samme. Tilbage i klasselokalet vil Peter lige tjekke bold.dk igen. I displayet dukker en bannerreklame op fra DSB. Nu køber Peter billetterne. Efter en fantastisk tur til Hamburg ankommer Peter og vennerne på København H. Men desværre 20 minutter forsinket. I DSB har vi allerede mange data om vores kunder. Men vi skal blive meget bedre til at bruge de data, vi har, så vi kan give relevante tilbud og skabe en værdifuld relation til hver enkelt kunde.